Jeg hedder Gert. Jeg vil vise jer ham her. Jeg skal vise jer, hvordan man renser ud sådan en ørkenrot. Og det er ret vigtigt, at savsmule kommer omkring herop. Fordi den kan godt lide at lave gange, og så skal jeg vise ham herud. Og han hedder faktisk Smule. Hvis man tager den herud, så kan kvisten ryge af her. Så vil jeg lige vise, om han vil spise det. Nej. Smule. Nu er han sådan lidt nysgerrig. Ørkenrot, de er højdeskræk. Derfor er han ikke hoppet ned derovre. Hvis han falder ned, så rører han med hovedet ned, og så får han sit næseben lige op i hjernen. Og så dør han. Hvis moren eller faren dør, så finder hunden så ikke en ny mage, eller han finder sig så ikke en ny mage. Og så de er nærmest sådan et par, mor og far. Så hvis de får for meget vand, så begynder de at tisse, og så begynder de så at parre. Men tisse lugter ikke. De lever ude i ørkenen. De lever for eksempel i Rusland, Irak og Tyrkiet og Asien og Nordafrika. Altså, så der er ikke så meget vand der, hvor de så lever. Han er sådan en livlig en, og han er ret legesyg, og de kan blive utroligt tamme, ligesom han er. Man kan kæle dem, og så kan man give dem lidt gulerødder og lidt mad. Men ham her, han er i hvert fald ikke lige sulten lige nu. Så. Jeg har haft Smule i 3 måneder. Man kan se, hvor han har det godt, fordi så skinner pelsen sådan lidt. Og så hvis den er syg, så kan man mærke, at så ligger den helt stille. Og så her er han så gnader lidt mærkeligt, den er gnader rundt omkring. Og så kan man så se tandbedene der, som de har sat sig ind. Og så kommer der sådan nogle rynker sådan her. Nu skal jeg vise, hvordan den normalt laver en rede. Så først tager den sådan et strå ind, og så forber den sådan rundt her. Så den bliver helt rund. Og så tager den sådan en hel masse, så den kan varme sig sådan lidt her. Sådan her, sådan normalt. Sådan der. Så har den sådan en lille område her, hvor den kan ligge og sove lidt. Og så hører de ikke særlig godt, når de sover derinde. Den er sådan i drømmeland. Man skal rense ud hver anden uge. Og man må så selv bestemme, hvad for en dag det skal være. Ja, det var så sådan, jeg fik taget det ud. Nu skal jeg vise jer, hvordan man også tager det ind. Det er så meget vigtigt, at den får ret meget savsmuld sådan her. Fordi den skal også kunne lave nogle gange, til den kan grave sådan lidt her. Sådan her. Og så skal man have lidt højt, så den kan lave en lille rede her. Så ligger man det så bare lidt sådan her lidt. Grave lidt ned her, sådan her. Sådan her, så skal vi lige fange ham her. Sådan her.